denne her tæppeøvelse vil jeg lære jer, hvordan det er, I kan få jeres hund hen og lægge sig, blandt andet når I har gæster. Det, der er rigtig vigtigt ved denne her øvelse, det er, at vi har tæppet så tæt på vores hunde som overhovedet muligt til at starte med. Vores håndsdirigering er rigtig, rigtig vigtigt, så vi får guidet vores hund hen på tæppet, hvor den skal være, og at vi roser den, når den er på tæppet. Plads! Dipti! Hvor er du, Dipti?